Ragnarok, eller Ravnvig, eller Rockvig. Nej, den havde ikke Rockvig. Morten Rockvig, han er blevet til en serie. Den pille løgn. Det kan være en kortfilm. Det kan ikke blive til mig, den. Sorry, Rockvig, men det kan jeg altså ikke. Det må være en kortfilm. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du lander på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Yeah, det er en fantastisk morgenstund med guldimå, eller? Jo, det er det faktisk. Den ser faktisk rigtig fornuftig ud, den sol der. Det gør den faktisk. Vi ser, vi kan få jer til at kigge herover, mens vi lige... Jeg er allerede for sent på den, men det var, fordi jeg skulle lige tørre vinduerne af, så jeg kan se ud. Og de er allerede ved at dukke til igen, så det går bare godt. Får lige noget varme på herinde. Lille smule blæs, ikke så meget. Så her i går, der sidder jeg længe op sammen med min hund og skriver jobansøgninger. Fordi jeg mener, at min hund, hun vil nok... Ej, jeg ved ikke, hvad for en af dem, jeg egentlig skulle påtage mig her. Det for at være helt ærlig, så gør jeg faktisk ikke, fordi... Der var to gode idéer. Og den ene, det var jo vagthund. Og det synes jeg måske ikke lige, hun har størrelsen til. Men derimod, så ved jeg, at hun er super god kurvepasser. Altså, det er hun. Hun passer sin kurve stort set fra... Fra jeg er hjemme til jeg tager afsted igen. Bortset lige fra i går, der valgte hun at gå ud og finde en et eller andet at rulle sig i. Så hun kom også i bad i går. Men der var jeg glad for, at jeg var sådan tidlig færdig med vloggen-agtig. Og apropos vloggen i går, der vil jeg gerne have lov at takke Ole for hans entusiasme. På ikke så meget i går, men i forgårs faktisk. Fordi jeg spurgte til, hvor mange gange jeg rørte bremsen, og det var egentlig ikke det, jeg mente. Men der var han jo så bare så hurtig, at han fik talt til 14. Og han var så oven i købet så sød og dokumenterede det ved at lægge tidsstempler ind i hans tekst, eller i den besked, han lavede nede i bunden dernede. Så det synes jeg jo var mega nice. Så der var ingen tvivl, der herskede ingen tvivl om, hvad han egentlig... Han har talt til 14, han har set 14, og der var tidsstempler. Slut. Der er den ikke længere. Hvorimod jeg hentydede måske mere til, hvor mange gange jeg har brugt bremsen under kørsel. Så Ole, han skal altså have et stort fed like lige inde på facen. Hvorfor? Fordi han havde brugt sin tid på og jeg må sgu sige, at altså, der skal eddermame kigges ordentligt efter, fordi der er lige på et tidspunkt, hvor der sidder sådan her. Så der kunne man godt være lidt i tvivl om, rørte han egentlig bremsen, eller var bremsen nede i forvejen, er det et nyt trøje, eller er det altså, jeg synes, at Edmame Ole, han har gjort et godt stykke arbejde. Så Ole, det er godt gået. Respekt. Respekt for din engagement. Dit engagement. Jeg synes, det er lidt fedt, når folk de er så engageret i noget. Det synes jeg er lidt fedt. Det er lidt blære. Men jeg er på vej op for at hente mit første skolebarn, og jeg er forsinket på den. Den er 7.07.03 i dag. Så jeg er noget bagefter, og jeg overvejede faktisk, skal jeg ikke lige tage 5 minutter mere på den anden side? Det er jeg lidt glad for, at jeg ikke gjorde, fordi så har jeg været endnu mere bagefter. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg egentlig... Jo, det ved jeg egentlig godt, hvorfor jeg egentlig. Fordi jeg skulle tisse, ligesom jeg var på vej ud døren. På vej ud døren, lige pludselig bare tisse. Og så skulle jeg lige have tørt de her vinduer af, så jeg kunne se ud, når jeg skulle bakke op her, fordi det er rarest, når man lige kan se, hvad man laver. Godmorgen og velkommen til. Jeg vil her med afhente et barn, når den engang kommer ud indenfor. Vi ses senere. Så har jeg afleveret mine skolebørn og på vej over for at tanke. Det er ligesom om, at der hænger sådan en fed tåret her. Forstår I det? Og godt nok, så snakker vi samme sprog og fed. Cool. Jamen, så kan jeg ikke hænge tasklanghalm på det derovre. Jeg kommer så også kørende, og så kører vi her. Den har du ikke set komme, mand. Det var dusk. Det var lidt dusk. Ikke meget, men lidt dusk. Lidt dusk har også ret. Ligesom, der hænger sådan en fin tog, og jeg er lidt ked af, at jeg ikke har mit kamera med. Der hænger sådan en fin tog, der giver en masse af de der gode silhuetter ned igennem træerne med lysstråler og sådan noget der.
Altså, det er sådan noget, jeg virkelig tror, der kunne være fedt. Jeg kan lige prøve at køre vinduet ned, så vinduet ligesom ikke kommer til at... Hallo. Hold op med det. Jeg håber, I kunne se det. Eller fik set det. Eller det skete et eller andet sted mellem de træer der. For det ser bare fag ud. Jamen for helvede, bare glem det, Brian. Du får alle fanget det. Jeg får det alle fanget. Og så kommer der lige en masse der. Det er fordi, at kameraet peger lidt ned af, mens jeg ser og peger lige ud af vinduet. Og så drejer den lidt til den side der samtidig. Hvorfor rammer jeg hullet der 2 dage i streg? Hvad fanden går det ud på? F er dårligt. Men der er sådan en masse fede lysstråler, det igennem træerne. Jeg håber, I fik set det. Og hvis ikke, så er der ikke nok at noget ved det. Så der var suki. Men jeg er på vej over for tank, selvfølgelig. Og så tænker jeg sådan lidt, ikke også? Tror ikke min hund, hun vil være egen sindssygt godt til at være kurvpasser. Altså ikke bare sådan en, der står og passer på kurven, men altså... Hun ligger sådan i en kurv, varmer den op ind til den næste, den kommer og skal ligge der. Jeg tror, det kunne være en rigtig god stilling til. Jeg tror, det er hendes egen store ambition, eller mine store ambitioner, da hun var lille. Jeg tænkte, hun kan vokse kæmpestor. Til sådan en kæmpe stor vagthund. Hun stoppede så efter 5 cm. Ja, så er det jo ikke aktuelt. Brian, du ved jo godt, hvad ras du købte. Ja, men man har lov til at have håb og drømme, ikke også? Hvis vi mennesker, vi ikke har håb og drømme, så havde vi faktisk ikke noget at leve efter. Håb og drømme, det er det, der gør, at vi kan leve, og vi kan trives. Og vi har noget, der er større end os selv. Eller vi har noget at arbejde hen imod, også selvom det ikke bliver aktuelt. Også selvom det ikke bliver realiseret. Tro kan man så vurdere. Men der er nogen, der siger, at det er godt for mennesker at have noget, der er større end sig selv at tro på. Også selvom der ikke er noget at tro på. Altså, jeg har jo en tendens til, at når jeg kommer i knivende situationer, så beder jeg til noget, som vil beskrives som værende en gud. Den er større end mig, den er ikke til at se, den er ikke til at røre, den er ikke til at finde, og den er ikke eksisterende. Den er eksisterende på en eller anden måde i en eller anden forstand heroppe i hovedet, men det er ikke en visuel, det er ikke en fysisk ting, jeg går hen og tager fat i, og så siger, åh, min gud. Og tit og ofte, så siger jeg heller ikke gud. Men gud er bare et godt ord til at beskrive noget, som beskrives med alle de, eller som alle de andre ord tilsammen beskriver, ikke? Altså det der med, at du kan ikke røre ved det, du kan ikke lugte det, du kan ikke se det, du kan ikke føle det, du kan ikke smage det, du kan ikke noget som helst, du kan ikke tage om det. Men så snart man siger ordet en gud, så ved du jo godt, hvad det betegner. Så er jeg jo fri for at skal stå og forklare dig de her mange ting og sager. Det er også noget mærkeligt noget at sige. Fordi tro, håb og kærlighed og 14 dage i sengen og alt det der, det er jo ikke noget, man sådan skal diskutere, fordi vi er forskellige, og vi har forskellige tro og alt sådan noget. Og det er det, jeg synes, der er så fedt et eller andet sted, det er, at der er plads til os alle sammen. Og hurra for os. Ej, det er du så ikke med dem, der fører heldig krig. Nej, okay, godt ord igen. Ej, det er så rigtigt nok. Men det er også dem, der forsøger at få en over i ens tro. Men der er så plads til så mange troer, at altså... Der er nogen, der er villige til her i verden at slagte for deres tro, og det har vi også selv gjort som kristne. Jeg er født, opvokset og døbet og konfiskeret. Jeg vidste ikke, man ikke kunne vælge det fra. Jeg vidste ikke, man kunne vælge det fra. Den mulighed har jeg også givet til min datter. Hvis hun har lyst til at vælge det fra, så skal hun vælge det fra. Der skal hun eddermame ikke konfirmeres, hvis hun ikke har lyst til det. Jo. Men der er jo nogen, kristendommen har slået ihjel i deres tro, og jeg kan slet ikke få det ind i mit hoved, at man bare et eller andet sted, fordi man siger... Men man beskriver det, at det er første gang, det er sket nogensinde, at der er 2 køretøjer her i hver sin retning. Hold da op. Jeg synes jo, det er vanvittigt, at folk et eller andet sted kan gå ud og så sige, hvis du ikke tror på det her, så slår dig ihjel. Hvem giver dig ret til at slå ihjel for noget, eller på noget,
som jeg ikke kan tage, føle og mærke og duft og smage på. Jeg ved godt, vi havde flere end én gud, da vi var i den nordiske mytologi. Der havde vi jo flere guder, og ikke kun én gud. Og det er det, jeg synes, der var fedt, det var, at man tænkte, okay, vi skal have en gud, der kan styre tordenvejret. Så har vi ham at skælde ud på. Eller kan bede om godt vejr. Altså, og vi har en, der styrer over dem alle sammen. Han skal hedde Odin. Så var der en, der spurgte mig den anden dag, har du nogensinde lagt mærke til, hvorfor det egentlig er, at Odin hedder Odin? Nej, egentlig ikke. Det er fordi, det er Odense, Odins søn. Odense. Åh ja, okay. Jamen, det kan jeg godt se. På, at der er flere byer i Danmark, der hedder noget, der ligger op mod guderne. Ja, ja. Nå, okay, cool. Men jeg synes jo et eller andet sted, det er fedt nok, at vi har haft den tro. At vi er blevet pillet ud af den tro med den form for magt og vold, synes jeg ikke er fedt. Det synes jeg, det er sygt. Det synes jeg er meget sygt. Vil du tro på det her? Ja eller nej? Nej, det vil jeg. Vil du tro på det her? Ja eller nej? Ja. Så tror jeg da ikke klart, at de andre de går med på. Nå, men nej. Det var det, jeg sagde i går. Vold avler vold. Mennesker, de er sindssyge, mand. Og det er også bare det der med, når du ser børn i en børnehave, eller vuggestue faktisk, de er ikke onde mod hinanden, før de når en vis alder, hvor de begynder at forstå begrebet af at være ond. Og det vildeste af det hele, det er, at de bliver født rene ind i den her verden, med det pureste babysind og den mest nysgerrighed og alt muligt andet. Og så kommer vores ondskabsfulde menneskelighed og bare smadrer det fuldstændig. For helvede, mennesker, de er syge, mand. Ja, vi er syge. Vi er simpelthen så syge, mand. Crazy syge. Det synes jeg. Især det, at vi har kunne finde på det. Jamen, det var i gammeltid. Ja, men der er stadigvæk nogen, der føler lidt. De stadigvæk godt kunne finde på at slå ihjel, hvis det var, at du ikke troede på deres gud. Og der er nogen, der siger, at der er nogen, der spreder sig ud over verden, for at så kan angribe os indenfra. Men okay, det gjorde vikingerne jo også. Plønder og hore og myrde. Sådan. Så er vi også gode mennesker. Ja, de røde hår der, det kom ikke hvor som helst fra. Det kom herfra. Fra vikingerne. Det er derfor, der er så mange røde hår over i Irland, England, Skotland. Ja, fordi vi hurtede os igennem England, Skotland, Irland. Kom vi overhovedet til Irland? Det ved jeg sgu ikke. Hvad var den hed? Den der? Der var en serie over på Netflix. Ragnarok eller Ravnvi eller Rockvi. Nej, den hed ikke Rockvi. Morten Rockvi, han er blevet til en serie. Det er en pitte løgn. Det kan være en kort film. Det kan ikke blive til mig den. Sorry Rockvi, men det kan jeg altså ikke. Det var med en kort film. Så. Ja. Ja. Jeg er på vej over for at tanke. Vi ses senere. Jeg er så godt tilbage, jeg er ude at køre, fordi jeg skulle i princippet have hentet en dreng, som også var meget dårlig til at passe sin skole sidste år. Altså sidste skoleår. Mm. Så den her dreng her skulle jeg så hente ude på skolen.
men der er så ikke nogen, der har kørt ham i morges, så det er, hvad det er. Derudover, så vil jeg gerne lov at sige undskyld for den sekvens over på, over på takstationen. Det var ikke planen, det var ikke meningen, den skulle have set sådan ud. Der var helt andre hensigter. Kameraet ville altså ikke lige samarbejde med mig i dag, men sådan kan det jo gå. Jeg er på vej over efter børnene over i Arden, som ligger på 140 vognløb. Det er bare det, jeg vil sige. Jeg er på vej derover, der er mega varmt herinde i køretøjet, og jeg forsøger at køle det ned, men det går ikke særlig godt. Der skal åbenbart noget blæs og noget på, for at det ligesom kan lade sig gøre. Så jeg tænker bare, vi prøver den der brændstofsekvens igen en anden dag. Håber på, at det bliver bedre. Det skal nok blive godt. Og ellers så kører jeg over hen til de her skolebørn herover i Jarden, og så er det det. Der er to ture højst sandsynligt igen. Så jeg forventer at jeg skal køre dem begge to igen, og så må vi se, om der er nogen, der vil med hjem også på begge ture, og hvis ikke, så er det bare ærgerligt. Vi ses senere. Jeg er på vej. Jeg fik kørt de der møgunger der. Man bliver lidt irriteret, når man skal råbe af folk. Og det gjorde jeg da. Jeg råbte af en, han kommer ind, og så starter han med at slå på andre. Og han har gjort det før, hvor jeg har siddet og taget ham i, at han sparkede eller slået en eller anden, kastet med sin taske. Altså ikke kastet sådan, så det er gennem hele bussen, men svingen slynge sin taske over en anden person. Jeg fatter kraftedeme ikke, hvad det skal til for, så jeg mister fuldstændig lunden der. Og havde jeg nogen lund? Nej. Jeg eksploderede bare. Bang! Så råbte jeg ham, så siger jeg, nu tager du fandme sammen, og lad mig gå og slå folk hver eneste gang, du skal ind ud af det fucking køretøj, og jeg kommer ned og klasker dig en, mand. Det sagde jeg ikke, fordi det må man ikke. Man må ikke slå på børn. Men det havde jeg faktisk lyst til. Jeg havde lyst til at sige det. Og det andet, det var, at jeg bare havde lyst til at rykke ham rundt og kaste lidt rundt med ham. Men ingen af de ting sagde jeg, okay? Slap af, mand. Men Gud jøm om, der så ikke lige er en episode mere, vi lige kan trække op i. Og hvad var det, det var? Det var, en, der begynder at sidde og gentage en andens navn ved at sidde og sige hej. Og så navnen. Der er tre andre til at fortælle ham, han skal stoppe. Kan barnen finde ud af, nej, god F-katten, nej, find ud af, stop. Så hvad gør han? Den fortsætter. Og så råber jeg bare navnen på barnen, der sidder og gentager. Så bliver der ro. Jeg er irriteret over, at jeg skal hisse mig op. Og jeg er irriteret over, at jeg skal hæve stemmen. For det har jeg egentlig ikke lyst til. Jeg har bare lyst til at passe mit arbejde. Og være glad. Og passe mit arbejde. Og være glad. Og passe mit arbejde. Og være glad! Det bliver man kraftedet med, nogle lortunger, der kommer ind og forstyrrer hinanden, og ikke kan sidde ordentligt, ikke kan tale pænt, og alt muligt andet. De børn, de irriterede mig i dag, man. Er du åndssvagt? Andre dage, så har vi haft det stille og roligt, og jeg har kunnet lokke dem ud af at være negativ. Det kunne jeg bare ikke i dag. Der røg jeg selv lige på hovedet i fælden to gange. Så det var eddermame træls. Det synes jeg faktisk var ret frustrerende. Det havde jeg egentlig ikke behov for, det havde jeg ikke brug for, det havde jeg ikke lyst til. Det gad jeg faktisk ikke. Jeg gad faktisk godt at være fri. Gad jeg faktisk godt totalt meget ikke at have lyst. Gad jeg totalt meget godt at være fri for det. Hvad går der igennem sådan nogle møgungers hoved, når de gør sådan noget pace der, mand? Det fatter kraftedeme ikke. Jeg fatter det ikke. Jeg bliver gal og irriteret, og jeg er træt af dem, og jeg får lyst til at slå dem meget hårdt. Med en vognstang og alt muligt, hvad der er til at høre. Vold løs, ingen problemer. Nej, prøv at sige det til politiet, ikke også? De starter også med at snakke, ja, og så lægger de folk i hånden, ja. Det er ikke fordi, jeg har noget mod politiet, det skal I lige vide. Jeg har ikke et skid mod politiet, jeg har respekt for politiet. Vi snakkes, jeg skal lige holde ind til siden. Ja, jeg har så simpelthen læst min sidste skolebørn af. Og det er jo tegn på, at jeg så skal... Tegn på, at jeg så bare skal hjem af og redigere og slappe af. Det er dog ikke fredag, så jeg skal ikke hjem og holde weekend. Så det venter vi lige lidt med nu. Det bliver vi nok lige nødt til. Lige at vente lidt med det. Endnu. Men vi er nede på en 8,5. Det er faktisk gået rigtig godt hjem af. Den ligger der svinge lige på 8,6-8,5. Og jeg tror, den giver efter. Hvis jeg kører pænt hjem nu, så tror jeg, den giver efter på 8,5. Men det vil tiden jo vise. Og så er jeg knoklet hammel sulten. Hvorfor delen er det? Som i virkelig, altså jeg mangler et eller andet i min mave. Helt vildt. Og det forstår jeg slet ikke, fordi jeg spiser det, jeg plejer at spise. Så der er ikke rigtig sket nogen forandring på menukortet. Eller af mængden af mad eller noget. Altså, det kan godt være, det er fordi, det er for lidt.
jeg får at spise. Det ved jeg ikke. Men igen, man er nødt til at skære ned et eller andet sted i et eller andet kalorie eller noget andet. Altså, bare skære ned, ikke? Altså, det er det, der skal ske. Der skal bare skæres ned, ikke? Tvivler du på min drejeegenskab, eller hvad? Hvad siger man, der har vi jo til min bror? Goddag. Hvad snoller du på? Velbekomme. Timmy Boy og mig mødes igen, simpelthen lige totalt lokal. Ja, det er lidt pudsigt, ikke? Den mest rødhårde pige i hele byen, og så render hun rundt med t-shirt og hurtigt bange på solen. Det er crazy shit. Crazy shit. Ja, yeah, det er simpelthen det for i dag, du. Du får skudt mere for den 25, du. Hvad for 25? Nej, lige præcis, du har ikke givet nogen, så derfor så får du ikke mere. Blaster. Og så er den ikke langere, eller kortere, eller noget som helst overhovedet. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt den flyvende. Vi ses.